Litteratur i det første tiåret av det 21. århundredet. Anne-Marie Mai, professor i dansk litteratur vid Institut for litteratur, konst och medier, Sydensk universitet i Odense. Hennes ledande ställning inom dansk litteraturforskning framgår omedelbart bara genom en blick på hennes enorma insatser för dess litteraturhistorieskrivning. Vare sig det rör sig om den samtida litteraturen, om 1900-talets litteratur eller den enormt intressanta trebandsutgåvan Var litteraturen finner ställe, som ger nya perspektiv på historien om dansk litteratur utifrån de platser där den skrivits, lästs och förmedlats. Ja, men Anne-Marie Mai tillhör förvisso lika stor utsträckning då den internationella litteraturforskningens profiler genom sina arbeten om nordisk kvinnolitteraturhistoria, sin forskning om såväl kanon som Bob Dylan, som nära på hindrade hennes framfart hit idag. Den ständigt aktuella och för närvarande det stora forskningsprojekt hon leder, Uses of Literature, The Social Dimensions of Literature, till vilken även en annan internationell tanke framstående litteraturforskare Rita Felsk är knuten. Jag hörde mig för med Anne-Marie om det var något som jag särskilt borde uppmärksamma i denna korta introduktion. Och hon svarade som så här att du må gärna se att jag håller majet är Lund och universitetet. Som jag har besökt i genom många år efter honom. Och så är det, denna varma uppskattning, den är på alla vis ömsesidig. Vi gläds stort över att just du är den första Einar Hansen-föreläsaren, Anne-Marie. Och innan vi lämnar ordet över till dig så lämnar jag då först ordet över till direktören för Einar Hansens Allhems Stiftelse, Ingvar Granestam, som, ja, ni har ju gjort detta möjligt. Så välkommen. Tack. Ja. Då, vem var då den Einar Hansen? Ja, han var dansk, född i Danmark 1902. Och han flyttade i början på 20-talet, 1920-talet, till Malmö, Sverige. Och började arbeta. Och han var ju en sann entreprenör. Sin bakgrund var han ju också en skandinavist, ja visst. Men han jobbade och började framförallt att arbeta inom veckotidning, tryckeri, bokförlag och även så småningom rederi. Ett ganska stort rederiverksamhet. Och hans privata intresse var väldigt mycket litteratur och böcker. Han var en idog boksamlare. Och samlade på sig en betydande historisk boksamling som finns idag. Kan vi säga, deponerat mer eller mindre. Den finns tillgänglig på universitetsbiblioteket. Både via digitala media och fysiskt för forskning och allmän beskådan. Han har också med sitt intresse för litteratur, bokutgivning och annat skapade han delar av sin förmögenhet, bildade han ett antal stiftelser, fonder i Sverige, Lund, Malmö och Köpenhamn. Och där jag då har äran att arbeta med Einar Hansens Allhemsstiftelse. Och vi supporterar den här typen av verksamheter. Einar Hansen har också en professur i bok- och bibliotekshistoria här på Lunds universitet. Och vi är också delaktiga i investeringar i det här huset. Det, vad heter det här fina rummet ni har? Men jag tänkte på inspelningsrummet där som vi har finansierat. Video och annat. Så att Einar Hansen hade ju med stort intresse sett fram emot denna föreläsning. Det är jag övertygad om.
Men han var nog en patriark med den bakgrund han hade. Men man kan säga i hans ledningsgrupp så tittar han i första hand på kompetens och kunskap. För där var det två kvinnor och två män. Och det var de som var de bästa som han valde. Nu ska jag med stort nöje lyssna på Anne-Marie. Hjerteligt tak for denne velkomst, og tak for den fantastiske invitation til at holde denne forelæsning og være med til at begynde en tradition. Det er jeg meget glad for, meget stolt af, meget beæret over, at I har inviteret mig til at være med og yde denne indsats. Og da jeg fik henvendelsen, var jeg ikke i tvivl om, at det, jeg gerne ville tale om i dag, skulle være et nordisk forskningssamarbejde, som jeg har lagt mange kræfter i, og som har bragt mig mange glæder, og også tit bragt mig til Lund faktisk, nemlig arbejdet med nordisk kvindelitteraturhistorie. Det er jo et projekt, som vi grundlag for efterhånden rigtig mange år siden en kreds af litteraturforskere fra de forskellige nordiske lande. Og vi var nok i det arbejde inspireret af nogle af de store ældre skikkelser fra henholdsvis Danmark og Norge og Sverige i særlig grad, altså Karin Westman Berg eksempelvis fra Sverige. Fra Danmark har vi jo stadig som en lidt yngre kraft, altså i den sammenhæng Pil Dallerup, og der var Irene Engelstadter og Irene Iversen fra Norge, som var ledende i det her projekt, som vi arbejdede med tilbage i 1990-årene. Og der lavede vi fem store bind om nordiske kvinders litteratur, og så er det blevet fornyet sidenhen. Det var virkelig, altså man kan sagtens bruge overskriften Rethinking Scandinavia, som er overskriften på konferencen også om det her projekt, for det var et forsøg på at gentænke skandinavisk litteraturhistorie, på at inkludere de kvindelige forfattere i litteraturhistorien. Og var det klart for os, at hvis vi skulle gøre det, så skulle vi åbne os i en ud af de nationale konstruktioner og ind i det spændende landskab, som er nordisk litteratur, og lave en integreret nordisk litteraturhistorie. Det var et skridt i retning af at slippe ud af de nationale konstruktioner, som havde givet de kvindelige forfattere en ikke altid alt for fremtrædende placering. Og det projekt, det blev fornyet og gentænkt i 2012, da det udkom i en engelsk, en svensk og en dansk udgave på internettet. Og I kan finde det meget let under Nordic Women's Literature. Og nu holder jeg jo forelæsningen her på dansk, og hvis der sidder nogen, som ikke forstår så meget dansk, så kan man jo benytte tiden til at blade lidt, hvis man har en internetadgang i Nordic Women's Literature, for det ligger på nettet som en tresproglig udgave. Og det gjorde vi i 2012. Det var de fem gamle bind, vi fik offentliggjort der. Men så her sidste år i 2016, der fik vi skabt en fornyelse, et nyt lille bind med 20 artikler om litteraturen, kvinders litteratur i det tidlige 21. århundrede, slutningen af det 20. århundrede. Den er også kommet som en bog på dansk, men alle artiklerne ligger også på internettet, både på dansk og på svensk og på engelsk. Og vi fejrede det tilbage i december med et stort seminar på Syddansk Universitet, hvor den grønlandske Jessie Clemens spandt os ud af ind af litteraturens tråde på en meget, meget spændende og fornyende måde. Og selve sitet tager sig sådan her ud. Det er altså netudgaven fra 2012, som vi nu har suppleret. Og de her artikler, de bygger videre på kvindelitteraturhistorien, de første fem bind. Og portalen for den nye udgave ser sådan her ud. Vi har seks markante forfatterskaber,
og dem bruger vi til at åbne døren til det 21. århundrede, og så har vi ellers en række artikler, der handler om forskellige centrale emner. De seks forfattere, vi har valgt ud, det er Sara Stridsberg, Helle Helle, Hanne Ørstavik, Sofie Oksanen, Monika Fagerholm og Audur Jonsdottir. Det er ligesom portalen, det er seks forfatterskaber, og der kunne vi godt have valgt andre forfatterskaber, og det vil stå til evig debat, hvad det er, vi har valgt, men nu har vi altså gjort det sådan. Og så har vi så altså artikler her, der følger efter. Og vi har valgt at åbne litteraturhistorien også på den måde, at heldigvis er det jo sådan, siden vi startede der tilbage i 90'erne, at vi har fået rigtig mange, der ved meget på akademiske læsere om de forskellige kvindelige forfattere, og vi har valgt at tage de bedste, hvad enten det er mænd eller kvinder, der har skrevet om de forskellige kvindelige forfattere. Så der er også mænd, der bidrager hertil, heldigvis, og det er vi meget glade for. Eksempelvis omkring Helle Helles forfatterskab, der er der ingen tvivl om, at den bedste kender af det er Per Krogh Hansen, der har beskæftiget sig med det lige siden Helles debut, og det er selvfølgelig ham, der skriver artiklen om hendes forfatterskab. Og så har vi altså emnerne her, immigrations- og adoptionslitteratur, kønsfilosofi og litteratur, børne- og ungdomslitteratur, den meget populære chick lit får også et kapitel, de nordiske krimidronninger, kønslig ambivalens i galskabslitteraturen, køn og forfatterfunktion, politisk digtning, grønlandsk, samisk, tornedalsk litteratur, gotiske kvindemonstre, biografier, global søstersolidaritet og nordiske stemninger. Det er overskrifterne. Og heldigvis er det jo sådan her i dag, at der er flere af forfatterne til nogle af artiklerne her til stede. Og det er herligt, at I eventuelt kan supplere senere. Altså, der er jo både Jakob, som har skrevet om krimidronningerne, og Yvonne Leffler, der har skrevet om kvindemonstrene, og Åsa, der har skrevet om den politiske dækning. Så det er rigtig rart, og fra det gamle bind, der er jo også heldig at have kollega Valborg Lindhjerte, som bidrog så stærkt til de første bind af vores nordiske kvindelitteratur. Historie. Så jeg håber, I falder ind i den senere diskussion også måske. Men altså, sådan ser emnerne ud, og de er tværnordiske. Altså, immigrations- og adoptionslitteratur inddrager litteratur fra de forskellige nordiske lande. Det er ligesådan med den politiske dækning. Altså, da vi startede der tilbage i 90'erne, der havde vi lidt den udfordring, at man kom med en viden om de forfattere, som nu hørte hjemme i Sverige, eller Norge, Danmark, Island, Finland, og så kunne man måske så skrive om deres værker, men det var svært at anlægge det der nordiske perspektiv og sammenligne, selvom det var vores ambition. Så var det svært. Altså, man havde måske sådan nogle nationale tilgange stadig, som det var vanskeligt at komme lidt væk fra. Men det er ikke tilfældet i den nye bog her. Der går vi virkelig på tværs af Norden og inddrager fra de forskellige nordiske lande og også sætter ind i en international sammenhæng selvfølgelig. Så på den måde synes jeg, at man kan mærke, at værket også er vokset og har udviklet sig. Jeg har haft fornøjelsen af at redigere det, og det har virkelig været en dejlig opgave. Hvis vi nu ser tilbage og ser, hvor var det, kvindelitteraturforskningen startede og udforskningen af de nordiske kvindelige forfatteres historie, så tror jeg, at man skal tage højde for to forhold. Dels det her gennembrud i forskningen, hvor vi i Norge, i Sverige og i Danmark, og også i en finsk sammenhæng, havde nogle forskere, der begyndte at interessere sig for det her stof og arbejde med det. Og så havde vi jo samtidig et gennembrud af nogle spændende forfattere, der begyndte at sætte en ny dagsorden og rejse nye diskussioner, som eksempelvis Maja Ekeløf tilbage i 1970 med rapport fra en gulvspand. Der var Bjørk Wiegs nødråb fra en myk sofa i 1965 og
Så kom Vitar Andersen med tryghedsnarkomaner ind i 1977, og selvfølgelig århundredets kærlighedseventyr i 1978 af Märta Tikkanen. Der var altså et nybrud iblandt kvindelige forfattere af forskellige art, altså hvad enten det var personlige erfaringer fra arbejdslivet, det var en kritik af velfærdsstatens familieliv, eller det var relationer i familien, man tog op, så var der sådan en gang i tematiseringen af kvindeliv og kvindeerfaringer i litteraturen på det tidspunkt, samtidig med, at der var nogle spændende og vigtige forskere, som nogle af dem, jeg har nævnt. Og de tilgange, vi havde, skal jeg ikke gå så voldsomt meget ind i. Jeg vil bare nævne, at selvfølgelig er det, der er igangsættende for udforskningen af kvindelitteraturen, også i høj grad, altså klassikere som Simone de Beauvoirs Det andet køn tilbage fra 40'erne, og så var det en engelsk, amerikansk også, og fransk litteraturforskning fra Elaine Showalter og Sandra Gilbert og Susan Gubar over til frem til de nyere forskere som Christa Vær og Julie Butler, der selvfølgelig var sådan en klangbund og en inspiration for den her forskning i de nordiske kvinders litteratur, og som var blev brugt og var igangsættende for arbejdet. Og mange af os, der tog del i det her, altså jeg vil sige, det var nok også en generation af forskere, som startede uden for universiteterne, fordi vi var egentlig i en meget vanskelig periode der i 80'erne, hvor der stort set ikke var et arbejde at få for os, der havde en universitetsuddannelse og en lyst til at gå videre med forskning. Men så måtte vi jo prøve at finansiere vores forskning på forskellige måder. Og noget af det, vi var optaget af og meget gerne ville kaste os over, det var at finde ud af, hvorfor havde der ikke været altså kvindelige forfattere i den undervisning, vi havde modtaget på universitetet. Hvor var de kvindelige forfattere henne i den store gennemgang af realisme og modernisme i litteraturhistorien? Så der var et virkelig sådan udgravningsarbejde, og det tog fart med blandt andet udforskningen af nogle af de her forfattere. Altså selvfølgelig er Selma Lagerlöf ikke forsvundet ud af litteraturhistorien, men man kunne sagtens læse sammenlignende litteratur med fokus på nordisk litteratur, uden sådan set at støde særlig meget ind i hverken Selma Lagerlöf eller Amalie Skram, for slet ikke at tale om den danske Marie Bregendahl. Og den her udforskning er jo egentlig at genkomst og det at genfinde de her forfattere, som har været glemt i den nationale kanon, er egentlig fortsat stadigvæk og stadig dukker spændende ting op, som nye forfattere og nye forskere tager op. Altså, hvis I ser øverst til højre der har vi Helga Johansen, som netop er blevet genudgivet, en spændende forfatter, som de unge forskere og unge forfattere er optaget af, og hun skriver omkring århundredeskiftet. Den her interesse satte sig også spor og sætter sig fortsat spor i en vældig stor litteratur omkring historiske kvindeskikkelser og kvindehistorier, hvad enten det er Karoline Mathilde, eller det er den finske maler Helena Schierfbeck, eller det er historier fra det 20. århundrede, som Ida Jessens roman, eller ligefrem tegneserier om historien om Karoline Mathilde, Struense og Christian den 7., som den Karoline Stjernfeldt har lavet. Så kan man jo, altså, og de her kvindehistorier er stadig meget, meget populære, både hos forfattere og hos læsere. Og hvis I kigger på biografihylden og historiehylden hos boghandleren, jamen, så vil I se, altså, at de stadig er der, der stadig kommer nye til. Men hvad nu med begrebet om kvindelitteratur? Det har jo været omdiskuteret. Den danske forfatter Pia Juul var ude tidligt i slutningen af 80'erne og sige, jeg vil ikke kaldes kvindelig forfatter. Det er nedsættende. Jeg føler mig sat ned, når jeg skal tiltale sådan. Jeg er forfatter, og det vil jeg være i min fulde ret. Og det med kvindeforfatter, det er en særlig lille aflukke, man sætter nogen i, og der vil jeg ikke være.
Men og det har jo stået til diskussion. Den svenske forfatter Marlee siger det meget fint og bidrager til diskussionen på den her måde. Som svar på spørgsmålet om, hvorvidt man kan tale om kvindelige forfattere, vil det være let at svare nej. Men jeg vil hellere omformulere spørgsmålet. Hvornår kan man tale om kvindelige forfattere? Jeg tror, der kan være en pointe i at gøre det en gang imellem. Det er ikke en mulighed, vi bare skal frasige os. For der er rigtig mange gange, hvor det er vigtigt at hævde sit køn. Men så er der de der gange, hvor man bare bliver klumpet sammen under et lidt tilfældigt begreb. Så altså, hun er både sådan set lidt for imod begrebet. Så har vi forfatteren Linn Ullmann, som fortæller sådan om begrebet om kvindelige forfattere i et interview, også i anledning af hendes seneste bog, hvor hun siger: "En gang på en festival i Paris bliver inviteret sammen med mange andre forfattere. Så opdagede jeg, at jeg og de andre kvinder skulle klumpe sammen og interviews under samme overskrift: Evas hjørne. Jeg klarede ikke at holde mig. Det er naivt at spørge, men hvad er Evas hjørne? Ingen af os hedder jo Eva, spurgte jeg arrangøren. Det foregik på e-post, men svaret står for mig med fransk accent. Åh, men du forstår. I er Eva. I er kvinden. Vel, hvor er Adams hjørne, spurgte jeg." Så altså, det her med at blive klumpet sammen og på en måde, der devaluerer ens litteratur, er altså også en erfaring, man stadig kan gøre. Så den danske Hanne Ørstavik siger det på den her måde: "Når nogen giver mig prædikatet kvindelig forfatter eller taler om kvindelitteratur, tænker jeg må være en abe eller den vilde, som antropologen mødte i junglen for 200 år siden og 100 år senere opdagede kunne tale, blev overrasket og begejstret og begyndte at skrive artikler om dette interessante fænomen. Langt senere fik jeg den geniale idé at bede aben, kvinden, den vilde selv skrive om at være abe, kvinde, vild." Ja, det her med aben eller den vilde, altså der er jo nogen, der stadig måske ikke har hverken stødt på aben eller den vilde. For nylig udkom der følgende europæiske kanon, som udelukkende består af mandlige forfattere. Det var min kollega fra Københavns Universitet, Knud Wenzel, som er en særdeles dygtig litteraturforsker, og hver enkelt af artiklerne i hans bog er spændende og interessante. Og det er sådan en europæisk kanon, som han har lavet sig, hvor han altså har en liste på de her 26 værker over mandlige forfattere. Og der er ikke sådan nogen særlig argumentation omkring det. Det kan bare gøres, og det bliver også fremhævet, og det bliver fremhævet som meget værdifuldt værk. Det tror jeg sådan set også, det er. Men det er alligevel mærkeligt, at når vi kommer til kanonisering af forfattere og den kanoniske debat, jamen så forsvinder kvinderne igen ud af listerne. Og det gælder ikke bare Wenzels på alle måder ellers udmærket bog, men det gælder altså også i den danske litterære kanon, den som skal bruges i skolen, og kulturkanon, som bliver brugt som en inspiration for det at gå på opdagelse og læse i den danske litteraturhistorie. Så der er altså fortsat grund til at holde fast i begrebet om kvindernes litteratur. Den kvindelitteratur, jeg har omtalt, som sætter gang i forskningen, den hører hjemme i et større litterært billede, synes jeg, et gennembrud i midten af 60'ernes litteratur, der omfatter både mænd og kvinder, men hvor det er karakteristisk, at kønnet er et centralt tema, og forholdet mellem køn, krop og litteratur bliver hele tiden taget frem af de her forfattere, hvad enten det er Dan Turell, Peter Laugesen, Claus Høg, det er Pentti Sarikoski fra Finland, det er Lars Norén, det er Cecilie Løvart, Kirstin Ekman, Eldred Lunden eller Hans-Jørgen Nielsen, så er det et vigtigt tema i deres store opbrud og fornyelse af litteraturen, et opbrud fra modernismen, en litteratur, som blander høj og høje og lave udtryksformer, som skaber dialog mellem forskellige kunstarter, som fornyer hele den litterære kultur. Der er det karakteristisk, at det er i den her sammenhæng, i det opbrud, at også kvindelitteraturen placerer sig centralt. Og man kan se på det enten ud fra en
synsvinkel på de litterære værker, og så sige som den franske Denis Hollier, litteraturen vil være det hele for uden sig selv. Som resultat heraf er spørgsmålet ikke længere, som det var fra Sartre, hvad er litteratur, men snarere, hvad er ikke litteratur? Og det er den fornyelse og det opbrud, som kvinderne placerer sig i med kvindelitteraturen. Thorold Moyes siger det på en anden måde i sin nye bog, The Revolution of the Ordinary, som netop er udkommet, hvor hun ser det mere som et læserperspektiv også. Det er ikke bare, at der sker noget i litteraturen, der sker også noget hos læserne. Hun siger, there's no point in restricting discussion of literature to discussion of fiction, or rather, there's no point in confusing literature with fiction. If readers begin to respond to new, previously non-literary genres in literary ways, then those genres will become literature. Og det er måske noget af det, vi ser med den store interesse for den historiske litteratur, de historiske fortællinger. Altså vi har i en dansk kontekst en vældig, vældig succesfuld historie, historisk litteratur om eksempelvis, altså hvad enten det er Slagtebænd, Dybøl af Buk-Svendsi, eller vi går over i Ulrik Langens historiefortællinger, de bliver læst ikke bare som historievidenskab, men som historiske fortællinger, de bliver læst som litteratur. Så læseren og litteraturen, læserne og litteraturen selv er med til at rykke de her, og forandre de her grænser omkring litteraturen. Og vigtigheden af det her 60-60 års opbrud ser man jo også deri, at nutidens forfattere i så høj grad kredser om 1906-1970 årene. Eksempelvis her har vi Susanne Brøggers klassiker Kærlighedens veje og vildveje fra 1975, som er blevet genskrevet af forfatteren Pablo Lambías i en let... Sådan Susanne Brøgger udstyr har han iført sig her, hvor han har genskrevet hendes bog, og hver gang hun sådan set, eller i flere essay, hvor hun taler om kvindelige erfaringer, indsætter han jo altså ordet han, så vi skifter fra hun til han. Altså det første essay handler om en kvinde, der skal bryde op af et kærlighedsforhold, og det går slet ikke. Hendes mand er, eller hendes kæreste vil ikke have, hun skriver sådan eksperimenterer, skriver bekendelseslitteratur. Det kan han slet ikke med, og de kan ikke tale sammen længere. Og han er en berømt læge, og hun skal bryde op af det her. Og i Pablo Lambías version af det essay, der hedder Blomsten, der er det jo så en mandlig forfatter, der er kæreste med en meget berømt kvindelig læge, og skal bryde ud af det her, eller kæresteforholdet på vej imod oplysning, og han skal forære hende en afskedsblomst, fordi de ikke kan tale sammen længere. Så altså, man genskriver og forholder sig til de her tekster og den periode. Vi ser det jo selvfølgelig også i Sara Stridsbergs meget vigtige Drømmefakulteten, som er jo en historie om et 60-60 års miljø, Andy Warhols factory, og det er en historie om denne kvinde, Valerie Soldanas, og hendes vej ind i det eksperimenterende kunstmiljø, de erfaringer, hun gør sig som kvinde i den her sammenhæng. Så der er mange genfortællinger af den her periode og det opbrud, der finder sted. Og nogle af de udgivelser, der kommer, man kunne også, jeg vil også lige kaste hurtigt et blik, bede jeg kaste et blik på denne her glimrende bog, nemlig Jytte Rixes Kvindernes Bog, som kom i 1972 og er genudgivet med et forord af en ny ung forfatter, der har også engageret sig i det her univers, Kvindernes Bog. Jytte Rixes bog, som består af optagelser med en række anonyme kvinder i alderen fra 4 år til 60 år, som fortæller om deres liv og deres oplevelser af krop og seksualitet, køn, arbejde, børn. En meget, meget nybrydende bog, også udstyret med fotos, altså igen dialog mellem fotoet som kunstart og teksten. Jeg vil lige snuppe et lille bitte stykke, hvor en af kvinderne fortæller. Jeg har levet alene i 4 år, og jeg har dage, hvor det er helt forfærdeligt at leve alene. Jeg synes, jeg lever omsonst, når jeg lever alene. Når jeg ser mig i spejlet, så synes jeg, ja. Det skal jo være et godt menneske, der skal holde af dig.
Når jeg så ser på mænd, så er de jo heller ikke anderledes. Nogen siger til mig, du har en vorte der, men ved I hvad? Det er min vorte, og den skal have lov at sidde der. Og sådan er der altså mange fine tekster her i, og det, der er karakteristisk, det er, at der sker hele tiden en tematisering af krop, af køn, af sprog og af selve det dialogen imellem kunstarter. Og den har vi altså også i nutiden, hos nutidens forfattere. Her er jeg bare lige taget fra Ursula Andkjær Olsens hjemmeside, hvor hun tit bringer fotos med tekster på, og der, altså jeg ser det egentlig som en nutidig måde at forvalte arven fra Jytte Rix på, ikke? Altså fotoet af hånden, du kan bære. Jeg kan selv bære min egen sorg, ikke? Og jeg har ingen tillid, siger Knytnæven. Altså hele tiden en meget fin brug af forskellige udtryksformer og en virkelig betoning af det kropslige univers. Det ser vi også i den udstilling, som Ursula Andkjær Olsen lavede sammen med Stense Andrea Lind Valdan, som er billedkunstner, og de har lavet en bog sammen i 2016, der hedder Virus Salve. Og det kan læses både virus, altså vi beruser os i os selv, salve et hild dig, eller en salve, noget man smører på huden. Altså, der er flere tolkninger af den der titel, men de lancerede den på den måde, at Ursula Andkjær Olsen skrev på Stenses krop, og så tog de nogle aftryk af de her tekster, og så kunne publikum få dem som sådan et silketryk med sig. Så altså en meget interessant arbejde med udtryksformer, med det kropslige og det kønslige i et forsøg på at altså forny det kunstneriske udtryk og få fat i nogle af de vigtige temaer i nutiden. En af dem, der så har lagt vægt på også at skabe en dialog med publikum, som er spændende i vores sammenhæng, det er egentlig en lidt ældre ting, jeg vil så frem, at Mette Mostrup, hun lavede på et tidspunkt for efterhånden, ja, det er jo næsten 15 år siden, hun lavede et projekt, hun kaldte MM, hvor hun tog et digt, hun selv havde skrevet, selvportræt fra sin første bog fra 92. Jeg har levet mig ind i en stiplet linje, først i stregerne, så i mellemrummet. Rummene. Til slut fik jeg virkelig ondt af mig selv, står der i det her digt, der hedder MM, som er et selvportræt. Og det, der er spændende, det er, at Mette Mostrup tager det her digt, og så sender hun det ud. Det var dengang postvæsenet i Danmark stadig fungerede. Det gør det desværre ikke længere. Det ville være svært at gøre det. Nu skal man finde ud af at gøre det per mail, tror jeg. Hun sendte det til en række af nogle personer, som hun fandt i adressebogen med navn med forbogstaverne MM. Dem sendte hun det her digt til, så bad hun dem om at skrive det af, eller skrive det om og returnere det tilbage til sig. Og så lagde hun de svar, hun fik ud på et poesinetsted, som var meget velfungerende på det tidspunkt. Det er lukket nu, men det, hendes digte ligger der, eller svarene ligger der stadig. Og jeg kan ikke lade være med at vise et af dem, hun fik fra en modtager, der havde forbogstaverne MM. Nemlig Mads. Kære Mette Mostrup, som følger punkter og prikker, stiplet linje og streg. Jeg fatter ikke en skid af dig. Pøj, pøj med bogen. Altså på en måde er det jo et utroligt sjovt lille ting, ikke? Men det er også genoplivningen af noget, som vi har interesseret os meget for i nordisk kvindelitteraturhistorie, nemlig brevkulturen og den litterære korrespondance, for det er jo egentlig den, hun genoplever ved at sende et brev ud til nogle mennesker og bede dem om at sende det tilbage med et svar. Og man kan faktisk godt bruge den i undervisning og mange andre steder, hvor folk synes, det er en fin ting med det, der er lavet. Jeg vil også nævne en anden dansk forfatter. Jeg kommer til nogle norske og svenske også, og finske lidt senere, men jeg vil godt også lige omtale i det her eksperiment med, ud over at litteraturen vil være det hele, for uden at være sig selv, det her arbejde, som Gert Laugesen har lavet med Har du set min kjole, som hun lavede i 2011, hvor hun syede kjoler over den gamle, fine børnesang Har du set min kjole, der har sådan vers som både en rød og en gul og en blå kjole. Og der skrev hun så digte til de her forskellige kjoler,
og trykte dem og lagde dem i lommen af kjolen som en lille bog, der fulgte med. Og så kunne man jo så læse og se hende selv iført kjolen her og med lommen med digtsamlingen i, og læse det digt, der var indsyet i kjolen, i hver af kjolerne. Og altså den blå tekst lyder oprindeligt i børnesangen. Se min kjole, den er blå som havet. Alt, hvad jeg ejer, det er blot som den. Det er, fordi jeg elsker alt det blå, og fordi en sømand er min ven. Det bliver altså til de her linjer, som man jo så kan læse og tolke på og spekulere over, hvordan sammenhængen er der med tråd og med knap, med hud og med himmel og med klædet. Altså en meget fin måde at eksperimentere med det kunstneriske udtryk på. Det viste sig jo, at det var svært at få trykt bogen, så den kunne være i lommen, og det krævede, at hun genopfandt sådan en meget traditionel bogtrykke kunst. Men det gjorde hun så for at få bogen til at passe i lommen på kjolen. Noget af det, som virkelig vakte diskussion tilbage i 70'er, 70-års litteraturen og 80-års litteraturen, det var den måde, kvinderne forvaltede forholdet mellem det private og det personlige på i kunstværket. Der var en voldsom kritik af 70-årenes kvindelige forfattere. Man sagde, at de var private, og at det kunsten skulle være, det var i hvert fald ikke privat. Den skulle løfte det private ind i noget personligt. Så blev det rigtig kunst. Så blev det stor kunst. Hvis det holdt sig til det private, så faldt det på gulvet, så kunne det ikke høre hjemme i en egentlig kunstnerisk sammenhæng. Og man var meget ude efter tilbage i 70-årene, især Vita Andersen. Jørgen Gustav Brandt sagde det på den måde, et fuldstændig klaustrofobisk privatanliggende. Han sagde om hendes værk, Tryghedsnarkomaner, der er ikke nogen tematisk og musikalsk kompleksitet, og det befordrer et fuldstændig klaustrofobisk privatanliggende. Og det var altså den måde, man lagde meget vægt på at diskutere det på det tidspunkt. Og ja, nu kan vi jo se, at sidenhen har vi jo fået en vældig, vældig lang og udfoldet debat omkring det faktiske og det fiktive og autofiktion og performativ biografisme og hvad vi ellers kalder alle disse fænomener, vi har i vores litteratur, hvor det private, det personlige, det fiktive, det faktiske blander sig på helt nye måder. Jeg skal ikke gå ind i den lange debat, den kan vi tage, men jeg skal bede jer lægge mærke til, i hvor høj grad det er de kvindelige forfattere, som har sat nye dagsordner i den her debat omkring autofiktion, performativ biografisme, og hvordan den debat egentlig starter tilbage i 70-årene med de her angreb og den her kritik af det private i litteraturen. Og en af dem, som jeg synes virkelig har været med til at få en ny diskussionen og give nye perspektiver, er jo altså Christina Hagen her med bogen Boyfriend, som blev prisbelønnet i Danmark, og en bog, der er skrevet på dårligt gebrokkent engelsk, ikke korrekt engelsk sprog, og som er for en stor part skrevet i hånden, i øvrigt en teknik, som Dan Turell elskede og dyrkede tilbage i 60-årene at skrive i hånden. Men det er en foto- og tekstbog, der virkelig stiller spørgsmål ved både det at være selve forfatterrollen, læserrollen, sproget, det litterære sprog, genrerne i den grad. Boyfriend says he's worried about my writing. He read an interview where I said that I didn't expect to write anything in perfect Danish language again. BF said it scared him. What then would I write then? What would I write then? Who would I write for, if not for the intellectual elite? Og så videre. Altså en tekst, der i den grad stiller spørgsmål både ved forfatterfiguren, ved læserfiguren, ved litteraturen, som institution. Jeg fik sådan en meget kontant oplevelse af det selv, da jeg skulle hente den her fantastisk flotte bog. Sådan en rigtig stort format, en meget stor bog. Jeg skulle hente den på det lokale posthus. Jeg bor meget langt ude på landet, og der er det jo sådan, at posten, den skal vi jo tit hente op i brusen, så jeg måtte jo op i brusen efter den her pakke, der var kommet. Jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg vidste bare, at der
nok var kommet en bog igen. Og det jo, var jo glimrende, og den var pakket rigtig godt ind i en masse pap. Og jeg tænkte, at nu stod jeg jo der i brugsen, ikke? Og der er jo genbrugsstationen der, eller genbrugsafleveringen lige ved siden af, og jeg kunne godt slippe af med det der pap. Så jeg åbnede jo altså bogen, mens jeg stod inde i brugsen, omgivet af mine naboer. Og så må jeg sige, så pakkede jeg den hurtigt ind igen. Så altså, jeg fik jo også det her med det, litteraturen ind i det private felt, og det forhold mellem det kunstneriske, det personlige og det private, ret meget ind på livet. Og så jeg måtte jo altså tage bogen med hjem, men det var herligt at læse i den, fandt jeg ud af jo altså, og det var også en stor oplevelse at være med til at belønne den. Og man kan jo så indvende, hvorfor i alverden skal man skrive på et dårligt engelsk, når man er en dansk forfatter, der skulle være en, der løftede sproget måske. Jo, men altså, nogle gange er man nødt til, som Per Kirkeby engang har sagt det, bare at sige bla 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 et vist stykke tid, så man kan få kom ind i det kunstneriske, ind i en tilgang igen. Og det synes jeg, Christina Hagen gør på en særdeles spændende måde. Men altså, et eksempel på, at diskussionen af det private, det personlige, det kunstneriske, autofiktionen i høj grad også bliver startet af kvindelige forfattere. I norsk sammenhæng diskuterer man virkelighedslitteratur ud fra Vigdis Hjorts arv og miljø, og altså, hvor diskussionen også går hårdt på, ikke? Altså, og Ingun Økland skrev om det, at den her bog står i et spændingsfelt, og det er der, jeg synes, mange af de rigtig gode forfattere befinder sig mellem digt og liv og alle de etiske problemer, denne sammenblanding fører med sig. I en dansk, eller i det norske tidsskrift Vagant, talte man om, at det måske også var et spørgsmål om læsning, en identifikatorisk læsning, hvor man altså pegede på, at romankarakter A svarer til den reelle person B, og altså indskrænkede sin læsning. Og alle de her diskussioner om virkelighedslitteratur, om litteratur som identifikation henter så meget energi hos kvindelige forfatteres nye værker. Så det er for, i hvert fald for mig en af grundene til, at det kan være vigtigt at fortsætte med at se på køn og litteratur, se på kvindelitteratur. Min kollega Jonhild Horter, der har introduceret begrebet om performativ biografisme, har skrevet en kronik sammen med Camilla Schwarz, hvor de netop taler om Christina Hagen, der skelner mellem forfatteren og privatmennesket. Altså den figur, hun iscenesætter i værket som sig selv, og det, hun gør uden for værket. Altså, grænserne er ikke skarpe, men de mener, at hendes optræden som forfatteren Christina Hagen hører med til hendes værk. Og igen, altså en praksis fra en kvindelig forfatter, som rejser nye litterære diskussioner, der vedrører hele litteraturen. En række vigtige temaer dukker op i den nye litteratur skrevet af kvinder. Altså jeg vil sige, jeg tror, det er især temaer omkring familie, etnicitet og identitet, der er vigtige, og som kvinder er med til at skabe debat om. Eksempelvis Linn Ullmanns De Urolige, hvor hun i den grad sætter opvækst og familietematikken frem og tematiserer det og udtrykker sig kunstnerisk i værket i forhold til det tema. Der er et værk, som jeg synes er spændende, som er Hanna Højgaard Vimoses Mardo, et ord, der på koreansk betyder mor. Hun har to bøger efterhånden i sit forfatterskab, og mor er Mardo er et værk, der tager fat i forskellige sider af livet som enlig mor, dels i og moderskab i en koreansk og en dansk sammenhæng. Et meget, meget spændende værk. Jeg kan ikke lade være med lige at læse bare tre linjer for jer, fra hvordan hun tænker, da hun er enlig mor i et vanskeligt socialt kvarter med to små drenge. Hvis jeg skulle sige noget helt ærligt om det at være mor, så er det nogle gange sådan her. Jeg tænker at tage mine bryster og stikke af. Så vil drengene tørre ud, svinde ind som skrumpehoveder.
Jeg kunne komme og hente og hænge i mit bælte eller på skrivebordet som trofæer. Eller jeg tænker på at lægge brysterne på køkkenbordet med en seddel. Tag selv mælk. Jeg kommer ikke tilbage, mor. ja, jeg kunne nævne mange andre værker. Det vil jeg undlade og i stedet nærme mig en konklusion. En af de betydeligste er måske også her Maja Lukas' mor, en historie om blodet, en bare skildring af en kvindes fødselsdepression og oplevelse af moderskabet i den sammenhæng. Der er den grønlandske Niviaq Korneliussen med et gennembrudsværk, der hedder Homo sapiens. Og selvfølgelig også adoptionslitteraturen af Maja Lee Langvad. Jeg synes, det er vigtigt at lægge mærke til, at kvinder har været i front til at skabe debatter, som for eksempel Farrokh Saad og i hvidhedsdebatten i 2014, eller debatten om kulturmanden, som Ebba Witt-Brattström var med til at starte. Det interessante for mig er at se, at nu er nogle af de gamle redaktører jo begyndt selv at blive forfattere, som Ebba Witt-Brattström her med Århundredets kærlighedskrig, som hun udgav, og som nu vist, så vidt jeg har forstået, at dels er oversat til mange sprog, og også vinder frem eller skal omplantes i andre genrer. Der er også den danske Elisabeth Møller Jensen, dengang i Lemvig, hvor hun fortæller værket, en af værkets vigtige redaktør og hovedredaktør for det første udgave, fortæller om sin baggrund og sin vej ind i universitetsverdenen, sin barndom i den danske provins i Lemvig i en vanskelig familiær situation. Jeg kan betro forsamlingen, jeg har ikke tænkt at gå ind i skønlitteraturen. Jeg har nok, synes jeg, og har ikke nogen talent i den retning. Men til gengæld vil jeg gerne slutte med at sige, at sådan som jeg ser hele det her felt med de kvindelige forfattere og kvindelitteratur, så synes jeg, man kan bemærke, at kvinde er blevet en ophavsposition, om jeg så kan sige det, som er vigtig i litteraturen. En, som fører ind i, at man kan tematisere og debattere vigtige forhold omkring samfund, familie, køn, krop, etnicitet. Og altså, hermed kunne man jo tage sådan nogle forfattere, sådan nogle værker og tekster af forfattere, som Susanne Brøgger, Madame Nielsen, som den tidligere Claus Bæk Nielsen, eller Claus Nielsen, eller Bækværket, som nu har indtaget den her ophavsposition, og siger, han bruger Madame Nielsen som ophav til i forhold til sine værker. Også i Korneliussens værk, synes jeg, at det her spiller en rolle, at kvinde bliver et ophav til bliver en ophavsposition til interessante nybrydende værker og værker, der tager fat i centrale temaer. Man kunne også sige, at det er vigtigt at lægge mærke til, at flere mandlige forfattere faktisk træder frem som feminister, som eksempelvis Hans Otto Jørgensen, der lægger vægt på, at han som forfatter er feminist, og det er han, fordi han også gerne vil udgive kvindelige forfattere, som han har valgt at gøre det med. Det er sin egen litteraturhistorie, en stor udgivelsesserie. Hvis vi lige lytter til Madame Nielsen et øjeblik i hendes seneste værk, Invasionen, som er en form for vidnesbyrdslitteratur om flygtningestrømmene i Europa, hvor han fortæller, når flygtninge og politibetjente møder et fruentimmer som mig, siger Madame Nielsen. Der er jo mest af alene som en, der skal ud og gå i harten, så opstår altså nogle nye og anderledes møder. Jeg befinder mig godt som kvinde, efter at have været et rimeligt mandligt væsen i mange år. Det er ikke en rolle, jeg tager på mig. Det er bare sådan her, jeg godt kan lide at være. Ja. Tak for opmærksomheden. Kommer till stunden där frågor kan ställas. Och nu befinner vi oss i en utmärkt lokal för antingen till vänster om er eller
till höger så finner ni en mikrofon. Så att den som vill ställa en fråga nu räcker inte bara upp handen utan griper också efter sin mikrofon. Jag tror att det finns överallt. Och enligt vad Robert har sagt mig som vet allt så fungerar det. Ja, det ska de göra. Ja. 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 Jag har en fråga som jag kan börja med. Men Mads hejler noget ting, tror jeg. Ja. Ja, den virker. Ja. Nå, jeg vil også, jeg synes, det er interessant at se også, at mange af de mandlige forfattere er kommet ind omkring det med det private, altså som kvinderne startede, Susanne Brøgger og Vita Andersen osv., hvor mændene har holdt sig tilbage i 40 år eller noget. Men så har vi Knausgård, vi har Pablo Lambias, Stig Larsson og alle de her. Har du nogen idéer om, hvorfor der er en forsinkelse, eller hvordan den ændring er sket? Jeg tror, det hænger sammen med, at den ændring er så voldsom i forhold til den litterære kultur, at det tager tid, inden den sådan sætter sig igennem. Ikke? Altså, når man ser, hvor barsk en kritik, der bliver de her kvinder til dels, som får prædikatet, de skriver om noget privat. Ej, altså, det er virkelig det laveste, man kan gøre. Ikke? Det skal omformes, det skal blive personligt. Ikke? Så har det litterær værdi. Men hvis det er privat, så er det identisk med, at det har ingen litterær værdi. Og jeg tror, at det er så voldsomt et tabu i den litterære kultur, der bliver overskrevet der, at det tager meget lang tid. Og jamen, altså, nu ser vi det jo så, altså, og vi ser det også fejre internationale triumfer, ikke? Altså en ny litteratur, som bruger løs af hovedstolene, som Per Højholt talte om det. Ikke? Altså, og det er jo herligt, at det er sådan, synes jeg. Der kommer der god litteratur ud af, der kommer også noget skidt ud af, men sådan er det jo inden for alle nybrud, men jeg tror, at det er et voldsomt tabu, der bliver overskrevet der. Altså, når jeg ser reaktionerne på det, så tænker jeg, at det er alligevel voldsomt. Altså, det har været meget stærkt dengang. Og altså, for Vita Andersen betød det jo også, at hun i mange, mange år ikke blev anerkendt som forfatter. Det er jo først nu, kan man sige, at hun virkelig, hvor hendes bøger Hold kæft at være smuk og Tryghedsnarkomaner er blevet genudgivet, at hun virkelig sådan er, at man i den litterære kultur har taget hende til sig og sagt, jamen det her, det var jo virkelig gode værker. Altså, men det der prædikat, klaustrofobisk privathed, det overlevede altså længe. Jeg synes, det er så interessant at se, at Christina Hagen siger, at det her med at tage ting frem fra det private, det gør hun for, at andre kan tage det tilbage i det private. Så der er altså stadig et eller andet mærkeligt felt der af privathed, som litteraturen stadig går rundt på, og jeg synes slet ikke, vi er færdige med at diskutere det, og jeg synes, vores diskussion om autofiktion og performativ biografisme får hul på det, men det kunne være rigtig interessant igen at få fat i det der, hvordan figurerer det der privat område i litteraturen? Det spørger stadig på en eller anden måde. Hvad betyder det? Hvordan ser vi på det? Det synes jeg ikke, vi er færdige med at diskutere. Ja, så tror jeg, mikrofonen er nej, altså. Den skal jeg vare der. Eller det er jeg synes, vi hittar den. Ja, til høyre. Til høyre om det er bakom der. Regen. Der er det. Okej, okay, det der. Jaha. Då får jeg også. Okej. Okay. Det var lite så skal jeg sætte på den også. Den lyser då. Ja, okej, okay, nu. Ursäkta, det tog så lång tid att finna mikrofonen här. Tack ska du ha, en jättefin föreläsning. Jag tänkte på det du sa till att börja med, det att när ni arbetade med nordisk kvinnolitteraturhistoria så visade det sig att många av skribenterna där var fortfarande fastlåsa i sina nationella perspektiv. Och sen verkade det som om du sa, jag är inte helt säker på att jag förstod det rätt, men att det hade blivit lite lättare nu på senare tid. Så att det är precis som om det där nationella
perspektiven inte spelar lika stor roll. Och när du nu berättar om de här kvinnliga författarna och deras erfarenheter, den här verklighetslitteraturen, så verkar det som om det här nationella perspektivet, det spelar liksom ingen roll överhuvudtaget längre. Ja. Är det riktigt alltså? Ja, det tror jag, det är en riktigt viktig pointe där, för jag tror jag måske också att tillbaka i vårt tidiga arbete med det tillbaka i 90-åren, alltså många av dem som kunde vara skribenter och ha lust till att vara det, de var måske gravet sig ned i ett bestämt författarskap, för också för att alltså det var där man kunde få fat. Og så var det svært at udvide perspektivet til at begynde at sammenligne med andre, de andre nordiske lande. Men i dag færdes vi meget mere frit imellem de forskellige litteraturer. Det var ikke spor svært at få eksempelvis chiklet afsnittet, altså gjort nordisk, eller for at skrive den politiske dækning i en tværnordisk sammenhæng, og børne- og ungdomslitteraturen. Så du har, altså, der er sket noget der, altså vi har åbnet os, og det er også, de forskere, der har været med, har heller ikke sådan, som man måske var i 90-år eller 80-års generation, nødt til at grave sig ned et sted og holde fast. Nu er det altså Amalie Skram, jeg skriver om, fordi så kan jeg måske også finde en vej ind i det akademiske liv. Altså det er blevet meget lettere, og det er jo en glædelig fremgang for det nordiske, at det har været sådan en åbning, og at det ikke var så svært at gøre det her med det nordiske. Ja. Så, ja. Åsa Erping, Göteborgs universitet. Tack så mycket, det var jättestimulerande att höra. Jag är ju en av dem som medverkar då. Yeah. Jag skriver om politisk riktning kring 2000. Yeah. Och det jag slogs av när jag jobbade med det kapitlet, det var ju alltså hur svårt det kunde vara att få tag i litteratur från övriga Skandinavien. Yeah. Hur snabbt verk försvinner ur cirkulationen. Yeah. Det var till och med svårt att få tag på en del via bibliotek. Och sen har man hela språk- och översättningsfrågan som dök upp sen när vi skulle göra färdigt det hela. Men när jag läste de böcker jag trots allt fick tag i, det var ju då lyrik, så slog det mig hur många intressanta beröringspunkter det fanns. Och eftersom jag då är svensk litteraturvetare och i vanliga fall mest läser svensk litteratur, inte så mycket nordisk, så var det en ganska stor startsträcka där. Och det jag vill komma till är att när jag läste då den här lyriken så slog det mig att författarna nog läser varandra i högre grad än vi forskare läser det övernordiska. Så det finns mycket att lära där. Alltså. Jag vet inte om du har några tankar om hur forskningen också kan bli bättre på att bevaka över nationsgränserna. Alltså det jag ger dig helt rätt i att det är långt starkare kontakter också mellan författare än där måske är mellan forskare och större utblick på den måde. Jag tror det hänger samman med att vi har haft några riktigt viktiga institutioner runt omkring i Norden, ikke? Alltså författaruddannelserna, biskops Arnø, ikke? Altså, og forfatterskolen i Bøge, den danske forfatterskole i København, altså, hvor man har en livlig udveksling, ikke? Hvor man også har optaget elever fra andre nordiske lande. Der er Göteborgs Universitet, ikke? Med en stor litterær gestaltningsuddannelse. Og, altså, der mærker man, at der lærer de unge forfattere faktisk hinanden at kende og holder kontakter ved lige mellem sig. Og det burde vi også blive bedre til inden for forskning. Men jeg vil jo sige, at du og de øvrige var med det samme med på, jamen selvfølgelig læser vi det nordiske, ikke? Altså, og går ud og får det der skrevet frem. Det var meget sværere for der tilbage i 80-årene, når man modtog, altså jeg vil sige, at vi modtog den første stak af manuskripter, før værket overhovedet havde set dagens lys. Der var vi ved at give op, fordi det var altså mildt sagt ikke godt. Men det blev det jo, synes vi selv. Og her, der var det jo altså, der kunne man jo, det var jo en fornøjelse. Ikke? Altså, jeg modtog det ene manuskript efter det andet, hvor jeg kunne sige, jamen, sæt lige lidt her og lidt der. Men altså, det var jo en kvalitet,
der var enestående, hvis vi ser tilbage der på 1908, tror jeg, eller 86 måske, hvor de første manuskripter kom ind. Det var altså, der var lyset ved at slukkes, ikke? Altså, vi tænkte, det kommer vi aldrig igennem med, fordi det spredte sig i så mange retninger, og folk skrev om 3 romaner i deres nationallitteratur, som de havde fordybet sig i, ikke? Og det var så det. Og det skulle så blive nordisk kvindelitteraturhistorie ud af. Men det blev der, altså. Og det var også, fordi man var lydhør og tog imod kritik, ikke? Altså, det synes jeg har været en stor oplevelse for mig igennem alle årene, at jeg på en eller anden måde i det her arbejde har lært noget om at give og modtage kritik i en akademisk sammenhæng. Det var vi gode til. Ikke bare at sådan vende ryggen til hinanden, men vi skal altså videre herfra. Og her, det var en fornøjelse. Altså, det virkelig, når jeg modtog de bidrag, der var, det var meget stor oplevelse. Så det har været en glæde at gøre det her arbejde færdigt. Vi har tid for en kort fråga til. Og eftersom det inte anmäler sig, denna fråga, så tackar vi dig med en varm applåd. Eftersom detta är också, som ni har insett alla, en särskild begivenhet, a great occasion tonight, så övergår vi nu här direkt till mingel med guidad hjälp vidare upp genom...